Hej alle sammen, og velkommen til en video. I dag, der skal vi spille noget Minecraft. Java. Jeg vil lige undskylde, hvis det kommer til at lagge lidt hen ad vejen. Men det er fordi, at der er en lille fejl inde med PC. Not good. Så var du verden. Hvis jeg spiller på senere. Jeg kommer til at livestreame måske. Det er sjovt, hvis jeg gør det. Ikke det? Jeg laver sådan en server. Alle mine fans. Alle mennesker. Kom an. Se alt det er sjovt. Hvorfor lader man svær, når jeg har guldsvær? Jeg er søstuen. Det er æble. Økse. Vi kan lige se noget armor. Godt armor at se. Nu er der ikke nogen, der kan stå på længere. Der skal nogen. Jeg må lige undskylde baggrundsstøjen, hvis I kan høre det. Det er mig ikke. Igen. Det er den der fejl, jeg har lavet, men det er et godt spil. Og jeg kan sagtens lave nogle ting, men jeg skal lige ordne det. For jeg har lige sat noget ind på min PC, der gør, at vi kunne lægge lidt hen ad vejen, men hvis jeg gør sådan med den app, der følger med til den, så vil jeg faktisk ikke begynde at lægge så meget. Så, jeg er frygtelig ked af, at det lagger sådan her lige nu. Rigtig meget. Jeg skal lige se en ting i min optagelse en gang. Jeg skal lige se. 4 minutter og 65 sekunder. Ja. Altså, det her det
bliver godt nok en lille kort video, hvad jeg kommer til at lave herinde, men jeg siger bare, den her verden kommer vi til at spille på tit, rigtig tit. Jeg ser mine koordinater. Jeg skal lige finde koordinaterne engang. Jeps, det der blok, det var chunk. Mit chunk er en... Okay, fint nok. Jeg skal lige vende mig til Bedrock. Jeg er dårlig til Bedrock. Jeg har aldrig spillet. Jo, jeg har spillet Bedrock før. Bedrock har jeg spillet, og jeg har også spillet Java. Når jeg er ude med min moster, så spiller jeg meget Java derude. Fordi det eneste jeg har installeret, så... White Run og Play It. Nogle gange, når I hører min stemme nogle gange, så er det fordi, jeg tit... Jeg lavede på et tidspunkt en video på min kanal, hvor jeg spillede Minecraft. Det var også Java-versionen. Og så har jeg spillet den på en server. Det ved jeg ikke, om jeg kan selvfølgelig, men... Hvis man kan det i hvert fald, så er det i hvert fald dygtigt. Husk at like og subscribe til min kanal, og så vil jeg i hvert fald blive rigtig glad. Men jeg vil sige tak for at I så med, og vi ses i næste video. Hej!